jeg vil gerne fortælle jer om vores havrel. Havrel, det kommer fra Vesterhavet, hvorfra det kommer op med skib på land. Når det så kommer ind på land, så bliver det så bearbejdet. Og så ender man med at have sådan et produkt her, hvor det er helt fint, skarpkantede små sten, der er knust i stykker. Vi sælger rigtig meget af havrel til for eksempel anlægsgartner eller entreprenører. Fordi du kan bruge det til fugemasse på fliser. Du kan bruge det til stier. Ja, du kan bruge det alle mulige steder, hvor du ønsker en fast belægning. Det, der er godt ved havrellen her, det er både, at den er helt fast og hård. Det gør, at du kan holde ukrudt væk. Du får en god belægning. Og samtidig, så ved at det udvinde her i Danmark, jamen så er det faktisk en rigtig billig pris, man får for det her havrel sammenlignet med, at hvis man skulle have købt granitstenmel fra f.eks. Norge eller Sverige.